Og her kan jeg se, der har vi lampetal. Lampetal det er 0,998. Og den skal ligge på det grønne felt. Så det er jo godt nok, for den er plus minus 3. Så har vi O2'eren, og den ligger på minus 0,04. Og O2'eren, den har vi der, og den ligger på 0,1. Så den er god. Så har vi CO2'en, og den er på 15,59. Så kigger vi hernede på CO2'en, der skal den være ved 14, så den er jo egentlig god nok. Så har vi HC'eren, og den er på 61. Så kigger vi hernede på HC'eren, og den er grøn, så den er jo egentlig god nok. Så har vi CO'en, den står præcis i 0. Så kigger vi på, hvad CO'en skal være. Der. Og der siger den, at så går vi herover og kigger, og bilen er for 2000, så skal den være under 0,5 eller 5. Så den er jo også god nok.